Mikroberne har beboet jordkloden i milliarder af år. De fleste er fredelige, men der er nogle, som gør os syge og som breder sig fra menneske til menneske. De har medvirket til, at hære, hovedsteder, ja hele samfund er gået til grunde. Vi ved meget lidt om, hvilke epidemier, som plagede de første mennesker i Europa. Men vi ved, at det var med de første landbrugssamfund for ca. 6.000 år siden, at de smitsomme sygdomme for alvor kom til at præge menneskets hverdag. For mange af de epidemiske sygdomme kommer nemlig fra husdyrene. På Stenomuseet i Aarhus forsøger museumsinspektør Morten Arnika Skydsgaard at holde overblik over epidemiernes historie. Det sker blandt andet gennem indsamling og opbevaring af genstande, som kan fortælle historien for eftertiden. Og coronaepidemien, ja, den fylder allerede godt op på hans kontor. Fra nedlukningen i marts sidste år er en håndsprit her fra statsminister Mette Frederiksens kontor. Der er også 50 tegninger af børn og unge, som var sendt hjem fra skolerne. Og så har vi den her gule beholder, der har vi fra 3. juledag ampul og kanyle fra Else, 95-årig Else, som den første plejehjemsbeboer blev vaccineret i Aarhus. Som i dag under coronaepidemien, har det danske samfunds indretning og sammenhængskraft historisk haft stor betydning for epidemibekæmpelsen. En epidemi er aldrig alene en opgave for sundhedsvæsenet. Pestepidemien Den Sorte Død midt i 1300-tallet blev en kæmpe katastrofe, fordi såvel samfundet som datidens videnskabsfolk kun kunne se magtesløse til. Forklaringerne på den omsiggribende død var ganske enkelt forkerte. Der var mange bud på, hvorfor pesten havde ramt den europæiske befolkning. Kirken tolkede det som Guds straf, og paven gav syndsforladelse til dem, der levede et bedre moralsk liv. Der var også nogen, der troede, at det var jøderne, der havde forgiftet drikkevandet. Og den gængse medicinske forklaring handlede om, at det var giftige dunster i luften, der bredte sig og skabte epidemien. Hvilket man kan se i den her rekonstruerede pestdragt, italienske pestdragt fra 1600-tallet, hvor masken har et næb, som man fyldte med stærkt duftende urter, og i håndene havde lægen også et røgelseskar, og det var også almindeligt, at man tykkede på stærkt duftende urter, så man på den måde forhindrede, at de farlige pestdunster kom ind i kroppen. I 1700-tallet var kopperne den mest frygtede epidemiske sygdom i Danmark. Kopper er en særdeles farlig sygdom med en dødelighed på op mod 30%. Men samfundet lærte at takle sygdommen meget bedre end med pesten. Udviklingen af den første vaccine mod kopper i 1801 var et lys i mørket, fordi i den periode kunne man stort set intet gøre mod epidemierne. Men det kunne man altså med sådan en vaccinationslancet her, hvor man ridsede en sprække i huden og puttede kokoppemateriale ind, og pludselig kunne forebygge mod en livsfarlig sygdom. Og efter 10 år, der havde man 0 koppetilfælde i København. Igen kunne lægerne ikke alene, præster og skolelærer hjalp med til at få vaccineret befolkningen. Og det gik sådan set meget godt. Men alligevel var der en vaccineskepsis, ikke mindst blandt bønderne. Så i 1810 var kongen nødt til at blande sig og indføre en vaccinationsattest, som man skulle vise, hvis man skulle begynde i skole, hvis man var dreng, eller hvis man skulle giftes. Og det var en form for indirekte tvang, som man indførte, og som til gengæld gav rigtig god mening, fordi efterhånden forsvandt kopperne fuldstændig fra Danmark. 200 år efter koppevaccinationens indførelse i Danmark, fik vi den første folkelige modstand mod en vaccine i Danmark. Og det vi ser her, det er en livmoder med livmoderhalskræft. Og det man fandt ud af i slutningen af 1900-tallet, det er, at en virus, en smitsom virus, forårsager livmoderhalskræften. Og den fandt man ud af at vaccinere mod med HPV-vaccinen. Så det var alle sådan set glade for. Også sundhedsmyndighederne. Lige indtil at programmet De Vaccinerede Piger blev vist på TV2 i 2005, hvorefter en enorm modstand mod vaccinen brød ud, fordi at man kædede en række alvorlige tilstande sammen med vaccinen. HPV-modstanden er et eksempel på, at i et moderne
samfund, hvor ting bliver sat til debat, der bliver videnskaben også sat til debat, selvom det er noget, man betragter som videnskabeligt bevist. In December, doctors in Mumbai, India, reported about a group of patients with what they called totally drug-resistant tuberculosis. Tuberkulose er den dag i dag en af de mest dødelige sygdomme i verden. Op mod 2 millioner mennesker dør hvert år som følge af infektion med bakterien Mycobacterium tuberculosis. Omkring år 1900 døde hver 7. voksen af tuberkulose i Danmark. Den smitsomme bakterie, der angriber lungerne, var en folkesygdom i første halvdel af det 20. århundrede. Og her i magasinet under Stenomuseet finder vi et par tuberkuløse lunger. Opdagelsen af bakterierne i 1880'erne var jo et historisk gennembrud i kampen mod epidemierne. Og en af de første epidemiske sygdomme, som man forklarede, var jo tuberkulosen, hvor tuberkulosebakterierne jo i høj grad bosætter sig i lungerne. Og det er jo også det, vi kan se her med denne her ene lunge fra en tuberkulosepatient, hvor der er sådan nogle ostelignende dannelser, hvor bakterierne boede, og også de karakteristiske hulrum, hvor der kunne danne sig blod, og som gav det der spyttende blod, som også man kender fra film og operaer. Tung duck. That's another thing. I'm right as the mail. Kampen mod tuberkulose blev nok til den største begivenhed i det danske sundhedsvæsen i første halvdel af 1900-tallet. Der blev dannet en nationalforening til bekæmpelse af tuberkulose, og man satte ind med oplysning, og blandt andet gik man til kamp mod spytteriet med skilte, og blandt andet også med anbefalinger til, at tuberkulosepatienter gik med sådan en lommelærkelignende beholder i inderlommen, hvor de gemte deres spyt. Man samlede også penge ind, blandt andet ved at sælge høstblomster, så man kunne få bygget tuberkulose-sanatorier, så man også kunne hjælpe den fattige del af befolkningen til at flytte til bedre boliger. Tuberkulosesagen kom jo til at fylde noget i folks bevidsthed, og den personlige hygiejne blev helt sikkert bedre, man kom spytteriet til livs. Men samtidig var selvfølgelig snakken om de usynlige bakterier jo også noget, der gav næring til smittefrygt og smitteangst. Man fortæller, at når folk de cyklede forbi tuberkulosesanatoriet i Esbjerg, så holdt de sådan lomteklæde for næsen og munden, fordi de var bange for at blive smittet. Og der var der også eksempler på, at smittede følte skam og også følte sig udstødt. Måske fordi, at man ikke fik forlænget sin ansættelse som pige i huset, fordi man havde været på tuberkulosesanatorium. Det her er så en sprøjte til behandling af strubehoste, også kaldet difteri. Difteri er en alvorlig halsbetændelse, der især ramte børn. Danmark var et af de første lande, der producerede serum mod difteri. Produktionen krævede en institution, så vi fik Statens Serum Institut, hvor man sprøjtede difteribakterier ind i heste, som så producerede antiserummet, som Serum Instituttet fordelte til læger og hospitaler i hele landet. Serum Instituttet udviklede sig til en hæderkronet dansk institution og også en mikrobiologisk højborg i Europa. Befolkningen bakkede op om de vacciner, den begyndte at producere mod difteri i 20'erne og polio i 50'erne. Og da den lancerede børnevaccinationsprogrammet i midten af 50'erne, bakkede befolkningen også op om det. Serum Instituttet blev samtidig stedet, hvor man undersøgte kroppens væsker for bakterier, så de her kuverter brugte læger og hospitaler til at sende prøver fra hele landet til Serum Instituttet i København. I 1918 kom en ny influenzaepidemi til Europa. Den blev kendt som den spanske syge, fordi den til en begyndelse blev rapporteret af nyhedsmedier i Spanien. I oktober 1918 var der over 2.000 nye influenzatilfælde om dagen i Danmark. Hospitalerne var overbelastede. Sundhedsstyrelsen annoncerede 12 almene råd,
som stod med rød skrift på plakater i hele landet. Det ligner noget, vi kender fra i dag. Myndighederne lukkede skoler, biografer og dansesteder i flere store byer. 100 år senere fik erfaringerne med den spanske syge betydning for myndighedernes håndtering af coronakrisen. Det kan kun lykkes, hvis alle gør det. Og alles adfærd bliver helt afgørende. Og derfor må alle nu være klar over situationens alvor. I 1950'ernes Danmark var præget af en tro på, at fremtiden ville blive bedre end fortiden. Videnskaben og den økonomiske fremgang ville løse problemerne, mente mange. Men optimismen forhindrede ikke en polioepidemi i at ramme landet i begyndelsen af 50'erne. Polio er en virus, der kan føre til lammelse af åndedrætsmuskulaturen. Men med respiratorer som denne kunne man redde liv. Polioepidemien inspirerede ingeniørerne i den danske tv- og radioproducent BAO til at lave en af de første respiratorer i verden i starten af 50'erne, som altså kunne hjælpe med at trække vejret til dem, der havde fået lammet åndedrættet. Det blev ikke en stor succes. Der blev produceret 200 stykker, men det var den svenske Engström respirator, der vandt det nordiske kapløb dengang. Da den store polioepidemi ramte Danmark i 1952, var det bedste lægerne havde en såkaldt kurassrespirator. Og der spændte man altså et skjold for patientens bryst, her er til et spædbarn, her til en større person. Og så forsøgte man altså med et overtryk at løfte brystkassen. Men det hjalp dårligt, og de fleste patienter døde med lammelser i åndedrættet. Polioepidemien i København i 52 er blevet berømt, fordi at da lægerne stod midt i håbløsheden, og de mange børn døde, fik Bjørn Ibsen, en læge, den idé, at man skulle skære hul i luftrøret, stikke en plastikslange ned, og så med en gummiballon som denne her, begynde at trække vejret for det døende barn. Og det var en succes. Og i løbet af få uger sad der hundredvis af tandlæge og lægestuderende og trak vejret for de mange børn, som havde fået lammet deres åndedræt. AIDS, acquired immune deficiency syndrome. No one with AIDS has been cured. AIDS is now the leading cause of death among young people in this country. I begyndelsen af 1980'erne viste der sig en ny, mystisk og dødelig virus. Den ramte især homoseksuelle mænd, og nogen kaldte den nedladende for bøssepesten. I Danmark var politikere og læger meget varsomme med ikke at ville diskriminere en seksuel minoritet, som talte 100.000 mennesker i Danmark. Og i stedet valgte man så en historisk massiv oplysningskampagne til homoseksuelle mænd, men også hele befolkningen om at beskytte sig, ikke mindst med kondom, som man også kan se i nogle af de her kampagneplakater. Hvor der var stor opfindsomhed. Der var også t-shirts og julemanden i Aarhus uddelte kondomer til voksne i slutningen af 80'erne, og der var tv-klip og undervisningsfilm og alle mulige tiltag for at prøve at begrænse smitten. Det her Memory House fra Zimbabwe er et meget hårdt vidnesbyrd om, hvordan AIDS omkring 2000 ramte Afrika med stormstyrke. I Zimbabwe var over 20% HIV-positive, og der var 1 million forældreløse børn, fordi begge var døde af AIDS. Og derfor udviklede sig en speciel dødekultur, fordi forældrene døde så hurtigt. Man lavede memory books, hvor i man skrev til børnene, hvem de var i familie med, og hvem der skulle arve hvad. Og lavede også de her memory houses, så man kunne forklare børnene, hvordan man holdt hus. Og Maria her, som var syg af AIDS, har tegnet sig selv og datteren ved siden af fra det her memory house, som vi fik hjem til Danmark ved hjælp af Røde Kors. Epidemien har toppet i Afrika, men der dør stadigvæk 100.000 om året i Afrika. Det
Det bringer os tilbage til museumsinspektørens kontor og de mange genstande, der skal være med til at fortælle eftertiden om coronaepidemien. Som vi har talt om, så lykkes en epidemibekæmpelse jo ikke, uden at befolkningen er med. Det er jo noget, som har været diskuteret løbende, men som også har givet sig udtryk i en coronatræthed, kunne man sige her, i de sidste måneder, hvor der blandt andet har været demonstrationer og det her skilt nej til tvangsvacciner herfra. Og man kan sige, at ja, samfundet har været inde og detailstyre, ikke? Ved juletid fik vi den her opfordring i aviserne, og løbende har der jo været andre opfordringer om, at vi skal passe på hinanden. Så det er jo ikke skortet med henvisninger fra myndighederne. Og alligevel kan man sige, at størstedelen af danskerne har bakket op om det. Og det ser vi blandt andet med den her stak takkekort til Søren Brostrøm, som allerede under nedlukningen i marts fik blomster fra taknemmelige borgere, som synes, at han gjorde en god indsats for Danmark. Morten Arnika Skydsgaard er ved at lægge sidste hånd på bogen Epidemier til serien 100 Danmarks historier. Hvilke genstande tror han selv bliver de vigtigste, når vi om 100 år skal fortælle om coronaepidemien? Man vil nok hæfte sig ved det samfundssind, der var. Men hvis vi skal se på det nye, fordi samfundssindet, det har været der tidligere. Det var der også under koleraen i 1853 og under den spanske syge i 1918. Men hvis vi skal se på noget af det nye, så er det jo for eksempel testene. Her er nogle af de første tests fra Kina. Altså den der massetestning, der har været foretaget, og kombineret med den digitale overvågning, så har vi jo kunne følge epidemien på en måde, som man aldrig nogensinde har kunne gøre det i verdenshistorien. Den anden ting, som man kunne hæfte sig ved, det er jo selvfølgelig vaccinerne, altså den hurtige udvikling af vacciner sådan på under et år. Det var også banebrydende. Og så igen som før, med de her folkeoplysende kampagner, altså den detailstyring, den nedlukning af samfundet, den har man, eller af den halve jordklode, det er jo også noget, som heller ikke er set før i verdenshistorien.